DM var i år 2005, hvor jeg var 10 år gammel. Og jeg husker det rigtig, rigtig tydeligt, fordi at jeg var helt vildt nervøs. Og så lige inden vi skulle ind på gulvet, der taber jeg så en tand, og vi kan ikke finde den der tand nogen steder. Så vi render bare rundt og leder efter den, fordi jeg insisterede bare på at finde den, inden vi skulle ind. Og da jeg så kommer ind, vi finder så heldigvis tanden, og da jeg så kommer ind, så havde, kan jeg huske, vi havde de der kæmpe store pumps, altså sådan virkelig store. Og jeg var mega nervøs, så da jeg holdt min små arme op, der shakede de bare fuldstændig. Jeg kunne næsten ikke bære de der pumps. Så det første DM, det glemmer jeg ikke lige frem, og så tog vi jo også lige guldet med hjem, så det er ikke lige frem til at glemme inden for den næste fremtid. Thank you.
første DM, det var i 2006, så det vil sige, at det er 10 år siden nu, så må jeg have været 17 år. Det foregik i Aarhus, og det var så på hjemmebane, for dengang der gik jeg i Aarhus Tigers. Den følelse, jeg bedst kan huske, det er nok en lille smule ærefrygt, for jeg var startet på Danmarks bedste all-girl-hold. Så det vil man jo gerne leve op til, så det var en lille smule frygtindgydende, men super fedt at få lov at prøve. Den oplevelse, jeg sådan, kan jeg huske meget tydeligt, det er faktisk indmarchen. Vi ventede i 1000 år på indmarchen, så jeg gik i gang med at sætte hår, og pludselig så gik den i gang, og min første impuls var at tage den her hårlak og stoppe den i uniformen. Så hele min første indmarch foregik med en hårlak nede i min uniform. Helt klart at se de andre hold. Det gjorde, at jeg fik vildt meget lyst til at blive lige så god som dem. Jeg var meget nervøs, inden jeg skulle på gulvet, fordi at det, jeg havde arbejdet på et år, nu skulle vises. Men da jeg så stod på gulvet, så var det noget helt andet, for da musikken startede, så glemte jeg alt om nervøsiteten og fyrte den max af med mine venner. Ah.
Første DM, det var DM 2008, hvor jeg stillede op for Tomahawks cheerleaders i PUE-kategorien, og jeg var 9 år gammel. Og noget af det, jeg husker allerbedst, og som noget af det sjoveste, det var indmarch. For mig var indmarch rigtig stort, fordi man fik lov at mærke hele den stemning, der var, og fik lov til at være en del af cheerfamilien og gå sammen med alle de andre hold. Det var super fedt for mig. Og så synes jeg også bare, det var rigtig overvældende at se, hvor mange publikummer der var til sådan en konkurrence, fordi jeg havde aldrig forestillet mig, at der var så mange, der kom og så på cheerleading. For jeg har aldrig prøvet det før, det min første konkurrence, så det var super fedt og rigtig overvældende på mange punkter. Clap, clap, clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Alright now, we're gonna do the basic step. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, let's go. Left foot, let's go. Cha-cha, real smooth. Turn it out. Last time I need y'all to roll.